I 1988 blev en lille nyfødt dreng afleveret på det her bulgarske børnehjem. Tænker jeg været her? Tænker jeg. Og nu vil Peter gerne vide, hvem hans biologiske forældre er, og hvorfor de afleverede ham på børnehjemmet. Kig med lige om lidt her på DR1, når Peter starter sin bevægende rejse i Sporløs. Ganges, Indernes hellige flod, er mere end 2.500 kilometer lang, og dens livgivende vand skaber grobund for en enestående natur. Tag med til Himalaya, hvor floden har sit udspring, et sted som hinduerne kalder skillelinjen mellem himlen og jorden. Ganges, livets flod, mandag kl. 20 på DR1. Snart er vi klar til nye afsnit af Forbrydelsen. På søndag varmer vi op ved at gense afsnit 10. Det er kl. 20 på DR1. Atletik i absolut verdensklasse. Golden League direkte fra Bruxelles. Fredag kl. 20 på DR2. Slimede, ildelugtende og giftige. Sådan hører vi oftest om algerne. Men måske kan de give os både mad, benzin og medicin. Se mere i Viden Om på DR2 lige nu. Her på DR1 får du et nyt afsnit af Sporløs. Her kunne jeg have opvokset. Det er slet ikke noget, jeg ville ønske mig. I 1988 blev en lille nyfødt dreng afleveret på det her bulgarske børnehjem. Han fik navnet Georgi, og de næste 6 år levede han her under meget primitive forhold. Indtil han blev adopteret og fik et hjem og et nyt navn i Danmark. Og nu vil Peter gerne vide, hvem hans biologiske forældre er, og hvorfor de afleverede ham på børnehjemmet. Historien begynder i Bulgarien. Velkommen til Sporløs. Den her del af Bulgarien hedder Jambol. Vi er små 300 kilometer fra hovedstaden Sofia. Her ligger børnehjemmet. Peter, her tilbragte du de første 6 år af dit liv. Hvordan husker du den tid? Jeg husker det som barsk, ulykkeligt, trist, koldt. Det er ikke nogle lykkelige minder, jeg har herfra. Peter Rasmussen er 19 år og bor på kollegie i Svendborg, hvor han læser på Handelshøjskolen. Han er vokset op på Fyn og har et tæt forhold til sin danske familie, og specielt til sin mor. Mit forhold til min mor i dag, det er yin og yang. Altså det er, hun er min, hvis man kan kalde det, bedste ven, altså jeg er i dag. En rigtig stor dame med et stort hjerte. Peter har længe ønsket at spore sine biologiske forældre, men har kun ganske få oplysninger at gå efter. Som navnet på børnehjemmet, hvor han blev afleveret, og så har han et gammelt billede af sig selv. Grunden til, at jeg søger og vil opsøge mine biologiske forældre, det er, om der er noget svar på, hvorfor at jeg blev adopteret væk. Det var en, du sov? Ingen tvivl, og jeg lå forrest. Jeg lå allerklart forrest. Hvordan har du det med at være tilbage? Stå her i dag? Jamen, tænker jeg har været her. Tænker jeg, altså, at jeg husker det. Det var ikke særlig sjovt, for jeg græd jo i søvn i nat. Om natten, og nu fik jeg test, så græd jeg det. I sådan en seng der, og det er da ikke særlig sjovt at se på, at jeg virkelig har ligget der som 6-årig i sådan en lille træseng. Har ligget og krympet mig rigtig meget der, og haft ondt og lidt. Børnehjemmet har tavshedspligt og må ikke videregive oplysninger. Det er kun adoptivforældre, der har adgang til personoplysninger omkring en adoption. Hverken barnet eller biologiske forældre kan søge. Men Peters forældre har sørget for, at vi kan få lov at se hans papirer.
Da jeg blev hentet som 6-årig på børnehjemmet, der blev bestemt allerede, da inden det kom ned, at jeg skulle hedde Peter. Oprindeligt hed jeg Georgi Petko Midtgaard. Hello. We're from Danish television. I'm Lillian. Hello. Do you remember this boy? Да, спомням се това детенце, да. Даже се спомням, че беше снимано така, там в онзи ъгъл. Ето тук се снима. So this picture was actually taken here? Да, тук, точно тук. Kan du huske det her kontor, hvor du står? Да. Да. Og det er også derfra, at du kan huske hende, det for den dag, du blev hentet? Yes, det var det. Det var hende. Do you remember the circumstances back then when Peter was delivered to the orphanage? Не си спомням кога е постъпил тук. Не съм работила в това отделение, в което е бил той настанен. Men Peter, vi har fået nogle papirer fra den gang omkring din adoption. Og her står faktisk navnene på dine biologiske forældre. Okay. Og der står, at din far hed Mitko Lutskanov Petkov. Og der står, at din mor, hun hed Stanka Dimitrova Petkova. Og der er også nogle PIN-numre, som jeg går ud fra må være det samme som CPR-nummer i Danmark. Would it be possible for us to go to any kind of a registration office here in Bulgaria and look these people up? Ами по Семейния кодекс на Република България това може да стане като самия той се обърне към съда. Okay, Peter, det lyder seriøst. Den lige vej bliver ikke mulig her. Hvis vi skal prøve at søge på de her oplysninger, så skal vi altså gå rettens gang. Og det bliver en meget langstrakt proces. Men når jeg kigger her i adoptionspapirerne, der står der, at du blev født i en by, der hed Dobro Solest. Vi skal have fundet ud af, om dine forældre, dine biologiske forældre, også boede i den by, hvor du blev født. Okay. Jeg føler mig ikke svigtet. Jeg føler mig ikke afvist. Jeg føler mig ikke uheldigt født, hvis man kan beskrive det på den måde. Jeg ved, at der var en mening med, at jeg blev sendt på klinik, og så videre derfra sendt på børnehjem. Jeg ved, der er en god forklaring på det. Nu er vi i byen Dobro Solest. Ja. Det er her, du er født. Ja, det er det. Det er mærkeligt at være her, må jeg sige. Det er jo så ikke det samme som i Sønderborg, ser man jo. Det er jo faldfattige hus. Det er så mærkeligt at være her tilbage, og så tænke, at her kunne jeg have opvokset og levet og gået i skole, eventuelt arbejdet her. Det er slet ikke noget, jeg ville ønske mig. Når jeg ser det her, og at eventuelt mine forældre kan bo her i sådan et hus, så er jeg faktisk endnu mere glad for og taknemmelig for, at det ikke var sådan et sted, jeg skulle opvokse i. Der bor kun 137 mennesker her i byen, så hvis Peters forældre har boet her, så må vi formode, at nogen kan huske dem. Herinde der bor byens borgmester, og hende skal vi ind og snakke med. Vi får brug for Sofia til noget hjælp med sproget. Mitko Lutskanov Petkov. Stanka Dimitrova Petkova. So the names are in the village files. Does that mean they've lived here? Значи тук са имената? Значи тук са имената от 1988 година до 1992 година. Så dine biologiske forældre har boet her i byen, og så fraflyttet i 1992. What else is stated in the files? И мъжът е починал. When does this happen? When does this happen? That През 1997. what is stated about the woman in the file, the woman that we're looking for? Виждам, че жената е жива
Защото ако беше починала, щяха да ни изпратят съобщение. Или се намира в Градец, на улица Запад, 45. So this means that the woman is still alive. Да, да. Can I have that address in Gradec? Да. Thank you very much. Din far er så desværre død i 97, kan vi forstå. Det gør lidt ondt, at man ikke kan se og fortælle ham, at jeg har det godt i dag. Og det gør mig også ondt, at jeg kan se ham for en sidste gang. Har du gjort de overvejelser? Den har jeg haft gjort mange gange og sagt til mig selv, men nu måtte jeg ikke have for meget forventninger til, at begge var der. Men det positive er, at din biologiske mor, hun stadig lever. Men nu fik vi en adresse til borgmesteren herinde, som er den sidste registrerede adresse på hende fra 2004. Ja. Ifølge borgmesteren flyttede Stamka Petkova til Gradec i 1992. Meget tyder på, at hun ikke bor på adressen i dag, for i Bulgarien skal man forny sit ID-kort hver 10. år, hvis man bor på samme adresse. Og det har hun ikke gjort. Så vi tager til Gradec, 45 km herfra, og ser, om der er nogen, der kan huske på adressen. Bulgarer, de er jo lidt mere lysere i huden, end hvad jeg er. Lidt mere brun. Jeg har meget tegn på, at jeg er inder i hvert fald, men vi er ikke sikre. Men troede så også før i tiden, at jeg var sigøjner. Men det har man så fundet ud af, det er man heller ikke. Det er jeg heller ikke. Ifølge numrene, så er det højere op. Det der, det er 213. Det skulle være 224. Nu må det være højere op. Jamen, det er sådan lidt ubeskriveligt, at det kan se så forfærdeligt ud. Det er jo... Ifølge de her, skulle det ligge her. Så skulle det være det her matrikelnummer herude. Okay. Det bedste, vi kan gøre, det er at prøve at finde byens kommunekontor. Ja. Og høre, om de ved, hvad der er sket. Og hvor din biologiske mor, hun er flyttet hen. For her er der jo ingenting. Nej, kan jeg godt se. Добрий день. We just been to this address here in town because we're looking for a woman called Stanka Petkova. And we just been to the address where she should be registered, but there's nothing there. Do you know why? Изчакайте сега, ще проверя по картотеката и ще ви кажа. Значи това лице е била Станка Петкова, но при направата на нова лична карта по акт за раждане вече е с ново име и се казва Еше Мустафова Пурлева, но се отнася за същото лице. На същия адрес, ето, който посочвате. И това е. Så din biologiske mor har altså ændret navn. Hun hedder ikke Stanka Petkova, men hun hedder Aisha Polova. The name Aisha Polova, what does that mean in Bulgarian? Това са от ромски происход. So she's Roma. Да. Значи, че е Рома. Да, да. Ja. Så ved du stammer fra Roma-folket. Okay. She's still registered at this address, but there's nothing there. Can you see where she is today? Ами, тия хора са напуснали селото по
тази причина, че тук нямаме работа. Безработицата е голяма. И доколкото знам, нали, тъй като доста години съм тук на работа, познаваме лично тази жена и мисля, че са в Стара Загора, работят по такива дърводобив, билкарство. So you know the lady that we're looking for. What can you tell us about her? Ами лично аз се познавам, защото съм от 28 години тук на работа. Какво да ви кажа, бедни хора стараят се да работят колкото могат, да изкарват прехраната с труд. Многодетно семейство са. Това, но нищо лошо, нищо не може да се каже. Многодетна майка с много деца, трудно се издържат и затова може би са принудили да напуснат селото. So you know that she has children. Do you know how many children she has? Ами сега тук по картона и по компютъра, нали, което мога да направя справка, виждам, че тя е с 8 деца. Като 8 деца, има починали от тях. Има едно момче починало. Другите са живи, 7 живи. Thank you very much. Благодаря ви много. Виждаме всичко хубаво. Nu fik du bekræftet, hvad du er af oprindelse, og du fik at vide, at du har 7 biologiske søskende. Ja, det er dejligt, at man ved, at der er en familie et eller andet sted her tæt på, så det ikke var et negativt svar igen. Nu er det ligesom blevet mere virkeligt. Nu er det mere virkeligt. Nu har vi jo set, hvor de boede før her i byen. Ja. Og på kommunen kunne de fortælle os, at de ikke kun er fattige, de er meget fattige. Mm. Har du tænkt igennem, hvad det måske er, du kommer til at møde, hvis vi kan finde dem? Nej, men som du selv sagde, et meget fattig familie, som der har haft det hårdt. Og det er jeg parat til at møde. Så du har stadig mod på, at vi søger videre? Det er i hvert fald. I Bulgarien er det nødvendigt at have en fast adresse for at modtage ydelser fra staten. Peters biologiske mor har valgt at beholde den her i byen, selvom hun tilsyneladende er flyttet til en by, der hedder Stara Загора. De ved ikke, hvor i byen hun er flyttet hen, så den eneste mulighed, vi har nu, det er at gå ud og spørge os frem. Vi har fulgt sporene på Stanka Petkova, fra Peters fødeby til den lille bjerglandsby Gladets. Her fandt vi ud af, at hun har fået nyt navn på grund af en bulgarsk navnelov, og nu hedder Aisha Purlova. Det formodes, at hun bor her i byen Stara Загора. Og Peter, der bor 100.000 mennesker i det her område. Ja. Men jeg har fundet ud af, at efternavnet Purlova er ret så usædvanligt her i Bulgarien. Okay. Og det kan forhåbentlig hjælpe os, når vi skal i gang med at søge. Ja. Det er jo vildt, at forhåbentlig ens biologiske mor er her, og at der er faktisk nogen hernede, der går rundt og ligner mig. Det er sindssygt mærkeligt. I byen Stara Загора er der en markedsplads, hvor mange sigøjnere kommer og handler. Her prøver vi at se, om nogen har hørt om Aisha Purlova. Aisha Purlova. Aisha Mustafa Purlova. Това е туркина, не е българка. Туркина, не е. Руския пазар, знаете ли го? Vi skal bare gå lidt længere. Значи фашист такси. Det er en god idé, at man skal prøve at spørge på taxicentralen. De plejer at være velinformeret for nogen. Det kan ikke blive mere spændende. Der er nogle taxaer. Ja. Jeg holder taxaer. Добър ден. Как си ме една жена? Aisha Mustafa Purlova. Ще Мустафа Пурлева. Аз съм возил съм такива хора, майче, пурлеви. Те са голям род. Jamen, jeg tror, jeg har haft nogle kunder, som hedder Purlevi. Det er en stor familie. Ама те май тук не живеят в Стара Загора. Men jeg tror ikke, at de bor lige her i byen. Men къде живеят? Ами мисля, че тук на 10 километра. Jeg tror, det er cirka 10 kilometer herfra.
Jeg synes, det er et forsøg værd, at vi prøver at tage derud. Kan du ikke spørge, om vi kan hyre ham til at køre foran os, og så tager vi ud og se, om de kender Aisha Polova? Нека да опитаме да ви платиме и вие пред нас да карате. Няма проблем. Дано бъдат същите само. Ingen problem. Der er en, der har det samme efternavn. Hvis det er en stor familie, kan det være, at de kender hende. Ja. Skal vi ikke prøve det? Jo. Jeg tænker, nu kommer jeg. Nu kommer jeg og redder jer. Eller, ja. Nu skal I have det godt. И това тук предполагаме, че е Пурлеви. Вече... Det er her. Det her skur, eller som... Det hvide campingvogn? Ja, det er der. Okay. Ja, det er jo lidt spændende. Nu prøver vi at se. Hello. Добър ден. We've been told that your name is Polova. Казаха ни, че вашето име е Пурлев. Да. Yeah? We're looking for a woman called Aisha Polova. Ние търсим една жена, която се казва Айше Пурлева. Do you know her? Познавате ли? Тя ми е майка. Det er min mor. Тя ми е майка. Det er min mor. Peter, det ser ud til, at det er din biologiske bror. I think that then Peter is actually your brother. Men той ти е брат. Hallo. Hallo. Oh. Hallo. Как си? Did you know about Peter? Да, помня, че имахме едно братче. Do you remember what happened back then when your mother gave birth to Peter? Не, защото помня. Я какво хуска, я? Помня, аз тогава бях бая, момченце, 11 годишен бях. Jeg har været cirka 11 år gammel på det tidspunkt. Нямаше го бащата при нас. Altså, vores far var ikke med. Баща ни беше в затвора тогава. Vores far var i fængsel dengang. 8 деца имаше майка, все древни бяхме всичките. Og mor havde 8 børn, vi var alle sammen små. И затова го дал майка, защото нямаше кой да го огледа. Altså, det er derfor, hun gav ham væk, fordi hun havde simpelthen ikke, hun kunne ikke give ham noget. Du sagde til mig, det var det, du havde forestillet dig, at det var på grund af fattigdom, hun blev nødt til at give dig væk. Ja. Du kan godt genkende dig selv, siger du? Sagtens. Altså, han er lidt mørkere end mig, for det, men... Ja. Lad os se. Det er jo vildt, at min biologiske bror er lige her ved siden af mig. Og jeg kan se ham, at han ligner mig. Ja. Ørerne er som sagt det jeg kigger mest på. Min mund, altså det hele hage. One thing I know that Peter would very much like to know is, do your biological mother still live here in town? Да, тук в Стара Загора, в града. Ja, hun er nede i Stara Загора i byen. Do you think that she would like to meet Peter? Да. Майка ми е много хубава душа. Ja, Тя е много добра. Hun er meget sødt menneske, hun er meget god kvinde. Jeg er sikker på, at hun vil se ham. Mitko, I hope you will help me. If you and I go to her, then we'll tell her why we're here. And we'll take her so she and Peter can meet each other. Никакви проблем няма. Ja, det er klart. Ingen problem. Så vil jeg tage sammen med Mitko ned og fortælle hende, at du er her i Bulgarien, og du rigtig gerne vil møde hende. Og så finder vi et privat sted, hvor I to kan mødes i ro og fred. Jeg sidder og tænker på, hvordan hun ser ud. Om hun er lille, om hun er høj, om hun er tæt bygget, eller om hun er slank, eller om hun... Jeg har nogle billeder af, hvordan hun kunne se ud, ikke? Ето майка. Okay.
Майко, някои хората търсят да искат да питат нещо. Hello, I'm from Danish television. Very nice to meet you. Аз съм от датската телевизия. Здравей. Здрасти. Did you give birth to a boy called Georgi Mitko? Родих. Yeah. От дома го дадах. Then I can tell you that he's here with me in Bulgaria, looking for you, and he would very much like to meet you. Today he's called Peter. Днеска той се казва Петър. Така са му дали името. Георги Петър стана. Съблида Георги Петър. If you're ready to meet Peter, then we'll go. Ако си готова, да тръгваме да се срещнем. Добре тръгваме. Ами добре тръгваме. Окей. Okay, come on. Jeg har tænkt mig at sige til hende, at når hun kommer her, at jeg er rigtig glad for, at det er valgt, at det, hun har truffet, det kunne ingen gøre bedre end hende selv. Og at hun ikke skal være ked af, eller har haft fortrudt, at hun har valgt det, som hun har gjort, fordi hun har gjort det i en god mening, og det ved jeg. Og jeg vil sige tak for, at hun har givet mig den chance. Hallo? Hej. Jeg har talt med din mor og fortalt, hvorfor du er her i Bulgarien. Og hun vil rigtig gerne møde dig. Ja. Så hvis du er klar til at møde hende, så kommer Mitko med hende nu. Det er jeg. Jeg er parat nu. Okay. Jeg kan se hende nu. Det var virkelig rigtigt, jeg forestiller mig. My God. Hallo. Hallo. Her. Oh my God. Her. Ja. No. Oh, her. Du vil sætte? Tak skal du have. Ja. Ja. Виж как мяза на мен. Не се вода долигна май. Тук научи ти. Виж. Mor, jeg er kommet her for i dag for at opsøge jer. Og specielt dig. Og det er derfor, jeg også vil sige, at jeg er glad for det, du gjorde. Jeg har hørt, at du har haft det hårdt sammen med min familie og andre der. Og du skal ikke være ked af og har tænkt skyldfølelse, for det har du ikke. Du har valgt det rigtige. Jeg har et rigtig godt liv derhjemme. Nogle rigtig gode forældre. Mange andre søskende også. Så mange venner. Og det kan du kun selv sagt dig selv for. Men nu er jeg her for at hilse på dig. Ами аз, нали, жива съм, здрава съм, баща му почина, не го видя, аз съм жива, видявта, на крака съм още, на 54 години съм, 8 деца родих, нямам къща, на поляна съм, те видяха хората къде живее майко, нямам сила вече, от труд нямам. Peter har ikke kun fundet sin biologiske mor i Bulgarien. Det viser sig nemlig, at alle hans søskende bor i området omkring byen Stara Zagora. Jeg glæder mig ekstremt meget til at se dem og høre dem og se nogle sammenligninger med mig selv. Om der er nogle træk, om der er nogle meninger med jer, som jeg er i dag. Hallo, Peter. Hallo. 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 Goddag. Ligner godt nok hinanden. Det gør det. Jeg føler mig helt vildt fri. Jeg føler mig lettet.
Alt det, jeg har oplevet, og alt det indtryk, jeg har fået af den her store familie, har jo givet mig et svar på alt det, jeg har søgt i 13 år. Peter fik sit ønske opfyldt og fandt sin biologiske mor og søskende i Bulgarien. I morgen skal han hjem til Danmark, men i aften skal han have svar på alle sine spørgsmål og feste. Hvordan det er gået, siden Peter fandt sin biologiske familie, det kan du se i morgen, hvor han er gæst i aftenshowet her på DR1. I mellemtiden kan du kigge ind på hjemmesiden dr.dk/sporløs.